Hvem er jeg? What is life? Jeg har ramt en krise kvartvejs. Har du det ligesom mig? Lidt for god til dåseskjul. Har ikke fundet mig selv endnu. Big dream, low self-esteem. Du kan blive hvad du vil, eller det du har selvtillid til. Det er som om jeg ikke er glad. Håb og glæden findes et sted. Jeg kunne bruge nogle råd, nogle nye spekter. Så jeg snakker med mennesker, mens jeg er mellem projekter. Har du det ligesom mig? Så lyt med fra den 7. maj på party mode.